Hej, jeg vil nu vise en sammenhæng, der er mellem antal års uddannelse og årsløn for henholdsvis mænd og kvinder. Og for at gøre det, der vil jeg starte med at lave mig et punktdiagram, og jeg starter med bare at lave et for mændene. Så her markerer jeg antal års uddannelse og årsløn for mænd. Så går jeg herop i indsæt, så trykker jeg på den her, hvor der er en masse prikker, og siger punktdiagram. Og så kunne jeg rigtig godt tænke mig at få en tendenslinje, så jeg ligesom kan sige lidt mere om det her punktdiagram. Så jeg højreklikker på punktet og siger tilføj tendenslinje. Og så siger jeg vis ligningen i diagram, så jeg kan få en ligning over det, og vis r² værdi i diagram. Så jeg ligesom har lidt flere ting at kunne forholde mig til at sige noget mere ud fra. Og det forstørrer vi lige, så vi ser på, at alle kan se det. Det tænker jeg godt, vi kan nu. Så vil vi også gerne lige kalde det her diagram noget, så det ikke bare hedder diagramtitel, men vi ligesom kan se, hvad det egentlig siger noget om. Så vi siger sammenhængen mellem antal års uddannelse og årsløn for mænd. Men nu står vi her og både har en x-akse og en y-akse, som måske kan være lidt svært ved første øjekast lige at se, hvad det er, de angiver. Så jeg tænker lige, at vi kalder min akser noget. Og for at gøre det, så går jeg her op i diagramdesign, og så siger jeg tilføj diagramelement, aksetitler. Siger primært vandret til at starte med, da det er x-aksen. Og x-aksen, den angiver altså antal års uddannelse. Skal jeg lige stave rigtig uddannelse. Og så gør vi lige det samme for y-aksen. Tilføj diagramelement, aksetitler, og så er det bare primært lodret. Yes, og det her, det er så årsløn for mænd i kroner. Og vi forstørrer den lige, så vi er sikre på, at vi alle sammen kan se. Ja, og så kan vi altså se, at vi har en tendenslinje, som umiddelbart ser meget god ud, og den er lineær. Og her har vi altså at gøre med to forskellige variable. Og her der har vi altså vores x-variabel, som er antal års uddannelse, og det er den uafhængige variabel. Hvor y, som er årsløn for mænd i kroner, det er den afhængige variabel. Fordi at årsløn for mænd i kroner, det afhænger af, hvor mange års uddannelse man har haft. Og vi kan altså se, at tendenslinjen er positiv, og det kan vi til dels, fordi at vores tendenslinje den er positiv, og derudover så i vores ligning for den her tendenslinje, så hvis vi kigger på det her tal, så kan vi se, at det er positivt. Det er 37.264. Hvis det havde været negativt, så havde der stået et minus foran. Og det vi så faktisk skal sige om det her tal, det er, at ud fra vores data, så vil det altså sige, at for hvert års ekstra uddannelse man får, så vil du tjene 37.264 kroner ekstra. Og det er det altså, fordi at for hvert x man går ud, så går du så meget herop af y-aksen. Så det lyder jo af rimelig meget, kan man sige. Så det vi altså også kan se herude fra grafen, det er, at jo længere en uddannelse man tager, jo højere en løn får man. Og så kan vi se, at vi også har en r i anden værdi, og den ligger så på 0,94. Og hvis den her r i anden værdi, det er ligesom et mål for, hvor god vores tendenslinje er til at forklare variationen i den uafhængige variabel. Til at forklare variationen i den afhængige variabel med variationen i den uafhængige variabel. Så det vil altså sige, at den uafhængige variabel, som i vores tilfælde var antal års uddannelse, kan forklare 94% af variationerne i den afhængige variabel, som er årslønnen for mænd i kroner. Derfor kan vi altså sige, at der er en ret god sammenhæng mellem antal års uddannelse og årslønnen i kroner. Fordi jo tættere at den her r i anden værdi er på 1, desto bedre er den. Fordi en r i anden værdi kan gå mellem 0 og 1, og jo tættere på 1, jo mere kan den her forklare os om variationerne i den afhængige variabel.
Ja, derudover så kan vi altså også se, at de her punkter, de er ligeligt fordelt, som også bekræfter den her sammenhæng. Og vi kan se, at den ligesom har sådan en form for cigarform, som altså også er noget af det, som tyder på, at sammenhængen er lineær, og ja, den lineær, og fordi de også ligger sådan okay, forholdsvis tæt på linjen, så kan vi altså også sige, at det indikerer en meget stærk sammenhæng, hvis vi også holder det op imod vores REN-værdi. Nu kan vi så se med, om det gælder det samme for kvinderne, eller om det kun er for mændene, vi ser den her sammenhæng. Så for at gøre det, kopierer jeg lige antal års løn, sætter jeg det ind her, eller antal års uddannelse, og årslønnen for kvinder. Og så markerer jeg igen begge rækker, så siger jeg indsæt, trykker på den her punktdiagram, upti, så fik vi et til. Højre klikker på punktet for at få en tendenslinje, tilføje, vis ligning i diagram, vis R kvadreret værdi i diagram. Og så gør vi også lige den her lidt større, så vi igen er sikre på, at vi alle sammen er helt med og kan se, hvad der egentlig foregår. Rykker den lige her. Yes. Og så synes jeg da også lige, at vi skal give det her en titel, så vi er helt med. Så den kalder vi det samme, sammenhængen mellem antal års uddannelse og års løn for kvinder. Jeg kan lige se, der er en stavefejl herovre, det kan vi lige rette med det samme. Yes. Og igen så de her akser kan de være lidt utydelige, så jeg foretrækker også at sætte nogle aksetitler på. Siger tilføje element, aksetitler, primær vandret. Yes. Perfekt. Og det er så igen antal års uddannelse, Og så gør vi det samme med y-aksen, så vi primær lodret. Og der er det så årsløn for kvinder i kroner. Upti. Og igen så har vi, at vi har den y, som er den afhængige variabel, og som er årslønnen for kvinder i kroner, og x som er den uafhængige, som igen er antal års uddannelse. Og vi ser igen, at vi har en positiv udvikling. Og det kan vi igen se på det her tal, men der er det ret bemærkelsesværdigt, at det her tal faktisk er noget mindre, end det er for mændene. Her er det kun 27.000 kroner og 29, hvor herover var det hele op på 37.000 kroner og 264. Så det er altså næsten 10.000 kroner mere for mændene, når vi går en ud af x-aksen, at den så stiger op af y-aksen. Så det er ret meget ekstra løn mændene får for per år ekstra uddannelse tager. Det ved jeg ikke, om det var lidt kludret, men i hvert fald, så kan vi se, at for en kvinde, som tager et ekstra års uddannelse, så vil det altså kun stige med 27.029 kroner, hvorimod for mændene vil det stige med hele 37.264 kroner. Og her kan vi igen se på vores REN-værdi, og den ligger så på 93%, som er lidt mindre, men det er altså stadig deroppe, hvor vi kan sige, at den er ret god anvendelig, den her tendenslinje, og det vil sige, at den kan forklare 93% af variationerne, eller den uafhængige variabel kan forklare 93% af variationerne i den afhængige variabel, som var årsløn i kroner. Og derfor kan vi altså sige igen, at der er den her gode sammenhæng, og det er både gældende for mændene og for kvinderne. Og begge diagrammer viser dermed, at jo længere en uddannelse man tager, desto større løn får man. Så hvis vi går op og kigger på de her punkter, så kan vi altså se, okay, en mand, der har taget en 18 års lang uddannelse, han tjener, ifølge her, 588.738 kroner. Det er rimelig mange penge. Hvor en kvinde, der har 18 års lang uddannelse, det er 458.270 kroner, som også er rigtig mange penge. Men alligevel er det en relativt stor forskel, der er mellem mænd og kvinder, selvom de har haft præcis den samme uddannelse.
Så selvom de har det helt samme udgangspunkt, så tjener mændene altså generelt mere end kvinderne. Så kan vi måske også lige prøve at se hernede, hvis de kun har haft 8 års uddannelse, som jo er en meget kort uddannelse, der kan svare til en folkeskole eller lignende. Her tjener kvinderne 156.473 kroner, og for mændene så gælder det, at det er 172.826 kroner. Så her kan vi altså se, at selvom både mænd og kvinder har ingenting, at de nærmest ingen uddannelse har, og den er, hvor vi nok vil kategorisere dem som ufaglærte, så tjener mændene altså stadig mere end kvinderne, hvilket er ret vildt. Så det vi altså konkluderer er, at der er en klar sammenhæng mellem antal års uddannelse og årsløn for både mænd og kvinder. Men selvom at mændene og kvinderne har det helt samme grundlag med uddannelse, så tjener mændene altså generelt mere.